Hvordan gik Danmark fra at være et fattigt landbrugssamfund til en af verdens mest generøse velfærdsstater? Det er ikke noget, der skete fra den ene dag til den anden, men det er en historie om kriser, klassekamp, kompromiser og en ret speciel dansk måde at løse problemer på. I begyndelsen af 1900-tallet var Danmark stadig et ret fattigt land. De fleste boede på landet og arbejdede i landbruget, og der var stor forskel mellem rig og fattig. Hvis du blev syg, arbejdsløs eller gammel, var der ikke meget hjælp at hente. Måske din familie, måske kirken, ellers var du på egen hånd. Men tingene begyndte langsomt at ændre sig. Arbejderbevægelsen voksede frem, og med den kom ideen om, at samfundet skulle tage sig af de svageste. Ikke som velgørenhed, men som en retorisk. Især efter 1. verdenskrig begyndte der at komme pres på politikerne for at lave sociale reformer. Og i 1930'erne, midt i den store økonomiske krise, begyndte man for alvor at tænke nyt. I stedet for at skære alt ned og håbe på det bedste, valgte Danmark en anden vej, at investere i folk. Bygge boliger. Sikre arbejde. Hjælpe dem, der faldt udenfor. Det var her, ideen om en velfærdsstat for alvor begyndte at tage form. Efter 2. verdenskrig tog det fart. Danmark var sluppet relativt billigt gennem krigen, og der var en fælles vilje til at bygge noget bedre op. Et samfund, hvor alle havde adgang til sundhed, uddannelse og tryghed, uanset hvor de kom fra eller hvor meget de tjente. I 1950'erne og 60'erne blev det hele udbygget. Folkepension, gratis sygehus, børnepenge, SU, daginstitutioner. Det var ikke bare små ændringer, det var en ny måde at forstå samfundet på. At vi ikke kun er individer, men også forpligtet over for hinanden. Men hvorfor lige Danmark? Hvorfor ikke USA, England eller Frankrig? En del af svaret ligger i noget meget dansk, kompromis. I stedet for revolutioner og voldelige opgør, valgte man forhandlingens vej. Arbejdsgivere og fagforeninger satte sig til bordet. Venstre og Socialdemokratiet lavede aftaler. Man blev ikke altid enige, men man fandt løsninger. Og så er der tillid. Danskerne har generelt høj tillid til hinanden og til staten. Det betyder, at vi accepterer høje skatter, fordi vi føler, vi får noget igen. Sikkerhed, sundhed, uddannelse og velfærd. I dag er velfærdsstaten stadig en kerne i den danske identitet, selvom den udfordres. Globalisering, ældrebyrde og økonomiske kriser presser systemet. Men ideen lever videre. Ingen skal stå helt alene. At vi løfter i flok. Samfundet er stærkest, når det passer på alle, ikke kun de heldige. Så hvorfor blev Danmark en velfærdsstat? Fordi historien, kriserne og folket valgte det. Fordi vi besluttede, at tryghed ikke skulle være et privilegium, men en rettighed.